Hej hej, jeg er Bit One, og velkommen til en ekstra video. I dag skal vi kigge lidt på nogle mikrofoner. Jeg har fået en ny Blue Spark med USB. Normalt så har den XLR indgang, og det vil sige, at det er sådan en speciel lydstik, som man kan putte til sådan en mixerpult, og så skulle man få rigtig crisp lyd. Men lige den her, den har USB i stedet for XLR. Så den tænker jeg, at vi lige skal starte med at pakke ud, og når vi så har gjort det, så vil jeg gerne compare den med, og sammenligne den med min Blue Yeti, som jeg har. Den bruger jeg lige nu, eller ikke lige nu vel, men den bruger jeg, og jeg synes faktisk, den er rigtig god. Jeg synes faktisk, den er bedre end Razer Siren, selvom at de har nogenlunde samme specs. Så jeg tænker, at i denne video her, der pakker vi lige den her ud, og så bagefter, så prøver vi at sammenligne Blue Yeti med Blue Spark. Sorry, jeg har stadig ikke den her baggrund her, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre med den, vi kan lige se. Det står, ja, det er lige meget. Bare den ud. Ups. Det er manualer. Det er kun til aldrig. Nu, og det er sådan en æggebakke ting. Okay. Her har vi selve mikrofonen. Hvad er der her? Der er noget volume control, mute et eller andet. Den her, den sidder sådan lidt ikke fast, men nok fordi man skal skrue den fast. Jeg vil nok på et tidspunkt købe en anden fod til den her, fordi lige nu der er der den her. Nå! Oh! Okay, jeg skulle faktisk lige til at sige, jeg vil nok købe en anden fod, fordi problemet er, at når de står på bordet, det gør min nuværende også lige. Når man banker i bordet, så kan man høre det rigtig meget, for det går direkte ind i den her, op i mikrofonen. Men nu åbner jeg lige, og der er faktisk en shock mount indbygget den her. Det er rigtig nice, fordi den absorberer, den tager som alt det der bank i bordet der. Du kan selvfølgelig godt høre, at man slår i bordet. Men den tager rigtig meget af lyden der, så det går direkte op i mikrofonen. Hvordan skal jeg gøre det her? Skal jeg seriøst tage manualen frem? Jeg nægter. Jeg gør det ikke. Jeg nægter det. Glider den lige så stille ned i hullet. Det er sgu nice nok. Det var det. Der er ikke mere i den. Jo, der skal være mere. Der er forhåbentlig en USB-ledning, er det ikke det? Nå jo. Jo. Jeg tror lige, der ikke var en USB-ledning med. Der var lige en hemmeligt rum i kassen der. Der var lige sådan et ekstra lille rum der. Det havde altså ikke lige set. Det er sådan rigtig soft. Og her, yes. Der er to kabler. Det er simpelthen fordi, den ene er... Så der er iPhone her, og PC her. Der er Mac og PC, ikke? Det er meget fedt, de har begge kabler med. De ser... Jeg godt, de er faktisk rimelig... Jeg ved ikke, hvor lange de er nu, fordi... Den her skal jeg ikke bruge til noget. To meter. Halvanden meter, vil jeg sige. Og så var jeg sådan lidt forvirret, fordi at der er sådan en ekstra ledning her, men det er simpelthen sådan, så du kan putte jackstick ind her. Så der kan du putte en højttaler ind, så kan du høre dig selv. Det er mega nice. Men lad os få testet mikrofonen. Okay, så nu sidder jeg lige foran min stationære, og lige nu bruger jeg min Blue Yeti. Det er den her sorte her. Så... Sådan lyder den, og der er ikke noget, der tilføjer, der er det. Sådan er den bare. Okay, nu har jeg så sat Blue Sparken til, at jeg kan se, at den peaker allerede en lille smule for meget, men man kan altid skrue en lille smule ned for den, jeg sidder et lille stykke væk fra den, og der er ikke rigtig noget popfilter på, så jeg tror, det, jeg skal have til den, det er sådan en lille popfilter. Men jeg tror ikke, at der er den store forskel. Den er lidt mere crisp, den her, ikke? Tror jeg nok. Men man kan jo altid lege med indstillinger og sådan noget der, og så se, om det lyder bedre. I kan skrive ned i comments, hvorfor en synes, der lyder bedst, eller om I overhovedet synes, der er en forskel overhovedet. Jeg håber, at nyde den her unboxing/test, og vi ses meget snart. Hej hej.